Skal du have en bajer? Hvor er du sej, mand! Hvor er du sej, mand! Cappuccino, den sidder og drikker, mand. Du får total abstinenser senere, mand. Nej, du skal sgu da ikke vælte den. Du skal... Den skal ikke sidde og svine, at der smadret over det hele. Slap af, mand. Nu sidder den bare og drikker yoghurt, altså. Prøv lige at se, den har mælkeskæg. Den har mælkeskæg, altså. Jeg skal fandme ikke stjæle dine bananer, vel? Hold kæft, hvor har du frøder på, mand. Skal jeg da help you? Nej, det skal jeg fandme ikke. Det kan jeg love dig for. Jeg tør ikke at tage den. Nej, jeg tør ikke. Shit, mand. En crazy monkey. Hvor det griner, mand. Det er totalt det største svin, jeg længere har set, altså. Det er lige der spiser banan. En abe, der spiser banan. Hvad? Du skal også have lidt syltetøj, simpelthen. Banan og syltetøj og cappuccino, mand. Hvis du kommer herover, så pander jeg dig sådan en med skallen. Jeg mener det. Jeg slasker dig. Hvis bare du går efter posen, mand. Efter Daniel. Han har maden. Daniel har maden. Er du med, du skal prøve at stjæle? Så smut du derop, ikke? Hej guys. Skal der lade den lille mand være? Han har ikke gjort dig noget. Ja? Hallo.